Ja, så har jeg så fået at vide af Jonna, at jeg skal tage min hat af, når jeg er inde. Og så gider de ikke at se solbriller, når det er vinter. Men den her hat, den har jeg fået af min kæreste. Og den kommer ikke af. Og de her briller, det er mine, og dem bestemmer jeg selv over. Jeg er 37 år, og hvis jeg bestemmer, at jeg går med hat, så går jeg med hat. Og hvis jeg bestemmer, at jeg går med briller, så går jeg med briller. Så sådan er det. Og så har jeg faktisk snakket med mine forældre om, og hvornår jeg skal flytte hjem. Og det er faktisk bare ikke så godt, fordi mine forældre og her hvor jeg bor, de kan faktisk ikke lige blive enige om, hvornår jeg skal flytte hjem. Og jeg er bare ligeglad, bare jeg kommer hjem. Og jeg gider også godt at være her, bare jeg kommer hjem. Så der er bare ikke nogen, der skal bestemme over mig. Jeg kan godt lide at være her, men jeg gider bare ikke at have, de går og bestemmer over mig. Jeg er jo ikke, jeg er 37 år, ikke? Jeg blev 37 år for en måned siden. Jeg kan også godt huske, dengang jeg var ung, så skulle de bestemme om jeg skulle have en kæreste, eller jeg ikke skulle have en kæreste. Nu er jeg bare ligesom at blive en voksen, og så kan jeg ikke finde mig i, at alle mulige skal bestemme over mig. Og så lukker jeg mig bare ind. Og det er faktisk det, jeg bruger den her hat til. Jeg bruger den her hat til at lukke mig ind, fordi hvis jeg bliver træt af noget, ikke, så kan jeg bare gøre sådan her. Og så kan de bare, kan alle kan passe sig selv så. Fordi når det er sådan, at Susanne hun først lukker sig ind, så lukker hun sig bare ind. Jeg prøver lige at snakke med mine forældre om det, fordi så er der bare ikke nogen, der kommer ind, og der er ikke nogen, der kommer igennem. Og det er der bare ikke, og det er kun mig, der bestemmer, om jeg kigger ud en gang imellem. Og lige i dag, kigger jeg ikke ud.